Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til denne episode inden for Cassiopeia. I dag så sidder vi, som sagt, inden for Cassiopeia, og i sidste episode, der fik vi simpelthen lavet den her pumpkin farm tagning. Og der kørte den faktisk lige. Skal vi lige se, om der kommer noget. Der skulle mange gange komme lidt. Yes, det strømmer ind. Gør det ikke? Kommer det ikke ned? Jeg synes, jeg så noget bevægelse. Det kan være, det lige var den sidste, der lige kørte ind der. Men i hvert fald, den virker, og det er super dejligt. Og det var godt, vi fik lavet det her bageri færdigt. Så, når det projekt er ude af verden, så skal vi vel til at få lavet sådan så, at... eller vi skal ikke have lavet noget. Vi skal have lavet selve maden. Så vi skal stå hernede lidt og lave lidt mad på et tidspunkt. Det er dog ikke noget, som jeg har tænkt mig at lave på en video, sådan så at I kan se det. Men... I har vel allerede fået en idé om, hvordan man gør. Man tager lidt fra den ene kiste, man tager lidt fra den anden kiste, man tager lidt fra den tredje kiste, bum, ned i crafting table, og så over i den fjerde kiste, og så bliver det sendt over i vores storage område. Så det her bageri her, det er et færdigt projekt, ifølge mig, medmindre vi skal adde lidt details og sådan lidt til det lidt senere, men det har jeg rigtig planer med lige nu. Så vi skal faktisk have fundet et projekt til i dag. Og jeg har lidt en idé, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne arbejde på det her hernede. Altså, ja, det her hus, ikke hus, det her, den her borg her. Så det skal vi faktisk have gjort, så jeg finder lige hurtigt nogle materialer, og så skal jeg lige have tømt alt det her. Og så lad os gå i gang med det. Okay, alle sammen, jeg har nu fået hentet nogle ressourcer. Jeg var lige over i spawn og hentet nogen, for der havde jeg nogle ting liggende. Og jeg har en masse ressourcer på mig nu. Så ja, som I kan se her, så har vi en masse ressourcer. Og vi mangler måske lidt mere. Men nu synes jeg lige, at vi skal begynde. Og så skal vi se, hvad vi mangler. Så vi hopper lige hurtigt derned. Og så... nej, jeg glemte at sprinte. Sprinte hedder det, sprinte. Åh nej. Hvor der kommer zombier. Nej, I må ikke tage mig. Nej. Jeg bliver trækket op i en krog. Mand. Jeg har godt nok sovet længe. Solen den er allerede halvvejs op næsten. Wow. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg henne? Hvad er det her? Jeg er midt ude på havet. What the fuck? Hvordan i alverden er jeg havnet herude? Vi må lige undersøge, hvad det er for noget. Der er nogle åkander. Jeg er åbenbart på... Wow, der er et skilt her. Rigtig sjovt, hva'? Og der er en båd her. Okay. Oj, der er også et skilt her. Held og lykke med at finde hjem nu, Judex. Tujerne. Så det er tujerne, der står bag alt det her. Det er sikkert dem, der har fået zombierne til at bortføre mig. Men hvorfor herud? God, der står bare held og lykke med at finde hjem. Er det en eller anden prank eller sådan noget? Fordi så er det godt nok gået langt med den her prank her. Og jeg har heller ikke mine ting. Jeg har ikke nogen ting i min hotbar. Heldigvis så gemmer jeg altid noget mad i min lomme. Phew. Men det er godt nok ikke særlig meget. Vi skal da have noget mere. Er der noget inde i den her kiste her? Okay. Så vi har... vi har saplings. Så vi kan få noget mere træ. Det er da dejligt. Vi har seeds, så kan vi da få lidt mad, og det samme med sugarcane. Men vi har ikke noget jord. Hvor skal vi få det? Hvad gør vi? Vi bliver nødt til at gøre noget. Vi bliver nødt til at dykke. Okay. Vi skal ned og have noget jord på en eller anden måde. Så vi må jo hellere... Nej, jeg tror ikke, jeg kan nå helt derned. Der er alt for dybt. Hvad gør vi? Okay, lad os se. Vi har jo allerede lidt træ her, har vi ikke? Jo, men det er ikke særlig meget. Ikke nok til... Okay. Så hvad gør vi? Vi kan jo bruge noget af træet fra den her.
Skal vi lige prøve det? Jeg håber virkelig, at der... Nej, nej, nej. Nej, giv mig. Kom. Giv mig tre. Giv mig tre. Giv mig tre. Nej. Nej, den får vi ikke igen. Vi har mistet den. Åh, nej. Båden ligger nede på bunden af... What? Okay. Er der så to? Nej, der var kun en. Nå. Båden ligger nede på bunden af havet. Vi er på en tømmerflåde. Vi har ikke noget jord til at plante noget på. Og det ser ud til, at det her det er en prank for to hjerne. Hvem end det så er, det ved jeg så ikke lige. Men vi har dog en ven. Vi har en lille ven med ombord, hvilket er dejligt. Så vi har en lidt selskab her. Og han hedder åbenbart Ip, gør du ikke? Nej! Nå, okay, undskyld, undskyld. Wow. Hej. Hvad hedder du så, hvis du ikke hedder Ip? Mine venner kalder mig Grødhåret. Nå, okay, okay. Nice. Hvordan er vi kommet herud? Det ved jeg sgu da ikke. Nej, nej, okay, det ved jeg nemlig heller ikke. Så vi er begge to fanget, tilsyneladende. Yep. Ja, ja, okay, det er ikke så godt. Nej, ikke rigtigt. Så? Så? Ja. Vi må lige finde ud af, hvad vi gør, okay? Okay. Godt, super. Vi må lige finde ud af, hvad vi gør. Åh, hvad var det? What? Der har været nogen her. Og det er nat. Åh nej, jeg har sovet. Jeg må have faldet i søvn, da jeg tænkte over, hvad fanden vi kunne gøre. Men hvad er det her? Der har lige været nogen her. For få minutter siden, jeg hørte dem. Kærlig hilsen, tujægerne. P.S. Vi glemte den tidligere. Wow. Så jeg ved ikke, om det er en prank, fordi de vil gerne have, at jeg overlever på en eller anden måde, men de vil altså også gerne have, at jeg sådan skal vide, at de ejer det her territorium. Så jeg ved ikke lige hvorfor, men de har åbenbart givet mig den her. Så ja, lad os tage den. Og nu er det godt nok nat. Vi gemmer lige skiltet herinde. Vi har heller ikke særlig meget mad tilbage, så vi skal skynde os at have skaffet noget. Jeg tænker lidt, at vi kan jo placere noget jord. Og så kan vi få plantet et træ her. Og så kan vi lige sove resten af natten. Jeg kan altså ikke lide de her lyde. Er du stadig vågen? Ja. Godt, okay. Undskyld, jeg vækkede dig. Det er okay. Vi planter det her træ her. Gå nu i seng! Undskyld. Ja, jeg skal nok gå i seng. Sorry. Tak, mand. Vi går bare i seng igen, så. Ja, tak. Og så ser vi, hvad der sker, når det er morgen. Så, godnat. Godnat. Så må man da også sige, at vi har sovet igennem, hva'? Nå, godmorgen. Godmorgen, Judex. Ja, er du frisk i dag, hva'? Jeg er helt op at køre. Det var godt, det er jeg nemlig også. Grødhoved? Ja? Hvad har du lavet? Ikke noget. Hvorfor ligger der så noget rådent flæsk på jorden? Det ved jeg ikke. Det er godt nok mærkeligt, så. Fordi jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor der ligger noget rådent flæsk på jorden, når vi ikke rigtig har været andre end os to heroppe. Tror du ikke, det er blæksprutterne? Blæksprutter? Hvad har de lavet? Ja, prøv at tage et kig på dig selv, fister. Skal jeg kigge på mig selv? Ja. Jamen, hvad er der sket med mig selv? Wow! Okay. Var det mærkeligt, at jeg ikke kunne mærke noget af det her? Oh my god, lol. Ej, nu hvor jeg ser på mig selv, så kan jeg da godt se, at... nu begynder det at gøre ondt. Jeg hader sådan syn. Jeg bliver nødt til at lade være med at kigge på det. Jeg kan ikke kigge på mig selv. Jeg kan altså heller ikke lige at kigge på dig. Nej, du kan heller ikke kigge på mig. Det bliver du nødt til. Jo, det er altså ret ubehageligt. Ja, jeg ved godt, det er ubehageligt, men sådan er det. Ha. Men i hvert fald, træet det er vokset, som I kan se her. Yay. Og jeg har meget, meget ondt i benene, så det bliver svært at komme herhen, uden at få ondt i benene. Men vi prøver. Hvis jeg falder i vandet, så er jeg... det her det gør ondt. Vi bliver nødt til det. God. Vi kan ikke rigtig hoppe herop, så vi bliver nødt til bare at løbe. Kan vi ikke lige lave noget af det her om her? Sådan der. Super. Vi skal altså bruge en mere for at... det her det bliver ikke sjovt. Er du klar, til vi gør det igen?
kan ikke gå derned og hente det, mand. Nej. Det betyder bare, at vi skal gøre det en gang mere. Phew. Okay, efter man har gjort det et par gange, så er det altså ikke så hårdt igen. Men lad os lige starte med at få lavet en økse, tænker jeg. Sådan så, at vi kan komme lidt videre. Dejligt. Og så har vi faktisk lidt ting her til, at vi kan lægge det derind. Og så må vi hellere gemme det her, fordi jeg ved ikke, hvor det stammer fra. Du siger godt nok, at det er for blæksprutterne. Ja, det er præcis. Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor. Fordi rådent kød, blæksprutter, de har jo ikke kød. De har jo fisk. Hvad fanden snakker du om? Altså sådan fisk, ja, you know. Nej. Det er ikke sådan kød. Det er jo mere sådan... Men altså, man kan kende forskel på, om det er fiskekød, eller om det er kød. Hvis du forstår, hvad jeg mener med kød. Har du noget drukket igen? Ja, det er meget forvirrende, det ved jeg godt. Jeg er også sulten, men vi må spare på maden. Jeg bliver nødt til lige at hugge det sidste af det her træ væk. Det gør mindre ondt, når man har en økse faktisk. Så er det bare barnemad. I hvert fald i forhold til før. Nå, vi har lidt træ nu. Skal vi lige få plantet et mere af dem her? Det må vi vist hellere. Sådan der. Og så skal vi, kan vi lige gøre noget? Fordi alt det her... jeg vil nemlig gerne lige have gjort sådan så, at vi kan få alt, hvad der er. Øj, se, der kom en sapling der, og så fik vi den ikke, fordi at vi ikke havde lavet det her. Så det bliver vi lige hurtigt nødt til at lave, uden at falde i vandet hele tiden. Fordi det gør lidt ondt at hoppe op igen. Det gør det altså. Men vi har altså også masser af træ nu. Men jeg vil gerne lige hurtigt have noget af alt det her. Så det tager vi lige lidt af. Hvorfor havner jeg også herude i de her situationer? God. Jeg tror, det her det må vel være fint nok. Sådan der. Så har vi da lidt til, at det ikke falder helt væk. Har vi ikke? Jeg vil gerne lige have en sapling. Bare en. Bare en lille sapling. Lad os lige tage dem her ud siden. Fordi de falder jo ned i vandet, hvis de bliver... ødelagt, så vi tager lige dem. Oj, ja, der var en sapling. Super. Oj, nej. mand. Nå. Men grødhovedet her, han siger altså, at det er blæksprutterne, som der har gjort, som så, at vi bløder sådan her. Jeg havde at kigge på det. Burde vi egentlig ikke lige fjerne dit skilt, hvor der står, hej, jeg hedder Ip. Jo tak, jeg hader det. Ja, det tænker jeg nemlig også, fordi at det, du hedder jo ikke Ip. Du hedder jo Grødhoved. Ja. Siger du jo. Det gør jeg. Ja, okay. Ja, du hedder Grødhoved. Ja. Så det har vi lige fjernet. Tak. Jeg tænker lige, skal vi ikke lige gøre sådan her? Nej, ikke sådan. Sådan der. Fordi så kan vi nemlig lige lave sådan en der. Og så falder vi ikke deri. Så nu har vi lidt træ. Vi har lidt saplings at gøre godt for. Så men hvorfor havde vi kun træ? Startede vi ikke ud med træ? Og nu har vi lige sat en 4. Okay, det passer måske. Men i hvert fald, jeg tænker lidt... nej, vi skal ikke spise. Jeg vil så gerne spise det her mad. Men vi må ikke spise endnu, fordi vi skal spare på det. Og vi har ikke særlig meget mad. Så, ja. Vi skal vel... okay, det her det gider jeg egentlig heller ikke. Eller det er det eneste... ja, vi fjerner det. Jeg gider ikke at kigge på det. Så det er ikke særlig pænt gjort af dem, synes jeg. Så ja, vi river det ned, og så må vi se, om vi ikke kan finde os, eller om vi ikke kan finde dem, fordi at jeg vil rigtig gerne tage min hævn. Jeg kan ikke lide at være på den her ø her. Det er ikke særlig rart. Og det er ikke engang en ø. Det er en fucking tømmerflåde. Og du står på mit hoved. Men i det mindste så er vi i selskab med Grødhoved her. Ja. Og det er hyggeligt nok. Så ja. Jeg tror bare, at jeg vil skaffe lidt ressourcer til næste episode. Sådan så, at vi kan komme under vandet og undersøge, hvad der sker der. Fordi at, hvor fanden skulle de ellers bo de her tujer henne? Jeg gætter altså på, at de bor under vandet. Så vi må ned og søge efter ting og sager, og vi må også ned og mine, sådan så vi kan få nogle ting, og vi skal også have et skib, fordi vi kan jo ikke blive
leve på det her. Så vi bliver nødt til at komme lidt videre. Vi skal også have mad. Og så skal vi nok også få dig hjem, Gådehoved, til dine venner. Yeah. Ja, jeg vidste nok, du ville blive glad. Men det skal vi i hvert fald have gjort. Vi to, vi holder i hvert fald sammen ind til den her... ja, indtil det her eventyr, kan vi vel godt sige, er slut. Ja. Så, jeg håber på mig, eller på mine vegne, og på Grødhoveds vegne, at I kunne lide videoen. Mm-hmm. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Ikke også, Grødhoved? Ja. Ja, lige præcis. Så gå ned og smide et like, hvis I godt kunne lide videoen, og I gerne vil have flere af de her slags videoer. Og så må vi jo se, hvad vi laver i næste episode. I hvert fald, så er der kommet lidt drama her på Cassiopeia-serien, hvor man vil sige, det havde jeg ikke lige set komme. Men i hvert fald, tak fordi at I gad at se... Nej, vi skal ikke spise! Au! Stop med at spise! Nej, vi skal heller ikke komme ned, det gør ondt. Vi kan ikke svømme hele vejen op igen. Så stop dog! Grødhoved, du bliver nødt til at hjælpe mig med ikke at blive sindssyg. Det er du nok allerede. Hvis ikke jeg allerede er sindssyg. Jeg kan ikke klare at være herude. Det er så tragisk og så trist at være her. Helt alene. Jeg har sgu da også din kæmpe hat. Nej, jeg ved godt, jeg ikke er alene, men du er et fucking grødhoved, mand. Okay, undskyld. Tak fordi I gad at kigge med. Hej, hej.